Magtens tredeling og en forklaring af den. Stat, civilsamfund og marked er hvad der udgør magtens tredeling. De kan bedre kendes som politiske beslutninger, sociale netværk og penge. Her imellem ser vi, at der skal foregå noget samarbejde for at det hele spiller og alt kører som det skal. Kigger vi her, så har vi hvad jeg kalder for den kognitive effekt, hvor vi kører tandhjulet med urets retning, så staten bidrager civilsamfundet bidrager markedet osv. Så vi kan se, at staten, vores politikere og regeringen, de kan komme ind, de kan regulere ydelser, de kan regulere servicering og alt muligt andet godt for samfundet. De kan selvfølgelig også bruge det til det lidt mere negative, afhængig af civilsamfundets bidragelse til markedet. Og er der rigtig stor vækst, udbud, efterspørgsel, kæmpe plus, alt det her på vores arbejdsmarked, både offentlig og private sektor, så vil det jo være at give et kæmpe plus, både for markedet, og det vil kunne gå videre til vores stat, vi vil få mere plus, mere økonomi og mere vækst, der vil florere mere økonomi, hvilket vil gavne os alle sammen. Der vil blive reguleret mere, der vil blive hævet og sænket priser på skatten, der kunne også være på moms eller priser, og det er selvfølgelig også andre former for ydelser og hjælp, der kan blive bidraget med fra politikernes side af til civilsamfundet. Det skal ikke kun være økonomiske ydelser, men også mulighed for at kunne hjælpe med andet, hvor der er behov for det.